Jo, det er koldt. Enig. Er du klar med alle? Nej. Det er ikke koldt alt det. Koldt. Jeg har ikke prøvet noget lignende, der er koldere. Malle, kom nu i! Jamen, er du klar over, hvor koldt det her det er? Lad være med det pis! Man skal jo have det for film, når du hopper i vand. Malle, kom nu. Jeg kan ikke. Malle, nej, du går ikke op igen. Det er koldt. Nej, lad være. Min fod, det er ved at krasse. Du skal bare i, Malle! Du skal bare i. Nej. Jo, du skal. Så starter vi hjem med dig. Du skal bare i. 3, 2, 1, nu! Hvad er det? Jeg har syge smerter. Du skal bare i. Hvordan er det, når man står der? Er det så Der koldt? er det overhovedet ikke koldt, når du står på vand. Er du sikker? Men der er du oppe og under vandet, for helvede. 3. Du får tændt en motor nu. I! I, Malle! Sejl, sejl. Kør! Kør! Johan, kør! Kommer han ikke op? Nej, hvor koldt. Det bliver sjovt, hvis han ikke kommer op så. Og hør det. Johan, kom nu! Skud af for helvede, mand. Er du klar? Ja, kom nu!